Mit navn er Emmy Tyrstrup. Jeg har siddet i byrådet siden 2009. Jeg er anden viceborgmester, og jeg stiller op for Dansk Folkeparti igen. Og det gør jeg med glæde. Dansk Folkepartis to vigtigste politikområder er ældreområdet og sundhedsområdet. Vi vil have sunde, glade, positive ældre. Vi skal have selvbestemmelsen tilbage til de ældre. Og respekt og værdighed. Det er rigtig vigtige punkter for Dansk Folkeparti i forhold til ældre mennesker. Da de ældre, vi har i dag, er andre ældre, end der var i gamle dage. Så vi skal have vores tilbud rettet til efter jer. Sundhedsområdet er et område i Middelfart Kommune, som ikke er særlig synlig. Vi bliver bare nødt til at ofre penge på sundhedsområdet. Der er glidende arbejdsopgaver fra regionen over til kommunerne. Vi skal indlede et samarbejde med regionen, egen læge og kommunerne. Og det skal være nu, fordi vi får nogle opgaver, som vi ikke er klar over fra regionen. Vi er startet så småt med akutsygeplejerske, det er slet ikke nok. Vi skal videre herfra. Så hvis det er noget for jer, som sidder derude i stuerne og hygger jer, så stem på Dansk Folkeparti og gerne på Annie Tyrstrup.